Hej med jer. Morten Kirchhoff her, og jeg har lige haft en formidabel time inde på Skovlund Friskole, hvor vi har talt om mod. Og jeg synes altid, det er en kæmpe ære at faktisk komme på en skole og tale med en skoleledelse og tale med forældre om vigtigheden af, at dyden mod bliver inkorporeret i den nye generation. Fordi modet, det er det, der kommer til at flytte os fremad. Vi har brug for det i alle henseender i vores liv. Og der er lidt en tendens til, at man mange steder egentlig har glemt at fokusere på det. Vi har glemt at tale om det. Men det har vi gjort i aften. Og jeg har jo givet alle herinde det bedste råd at stille sig selv, når man står over for en eller anden udfordring, når man står over for noget, der nytter fra anderledes. Stille spørgsmålet. Hvad er det bedste, der kan ske? De tingene har det altså mere ende godt, og ikke som vi tror, og ende dårligt. Så tusind tak for en god aften.